alle sammen, og velkommen til den her kanal. Ja, der vil være noget gaming. Ja, det kunne være, I må rigtig gerne skrive ned i kommentaren, hvis I synes, at jeg skal lave installere et eller andet spil eller sådan noget. Men jeg tænker ikke helt, at det skal koste penge på grund af, jeg tror ikke helt, at min mor hun vil gå til det, så det skal ikke være noget med penge, tænker jeg. Men jeg håber, I glæder jer til at se den her kanal. Jeg håber også, at det bliver god. Ikke bare sådan, at det kommer hate-kommentarer eller sådan noget. Det kan jeg ikke sådan her rigtig lide, så bliver man sådan lidt, ja, I ved, hvad jeg mener. Men jeg tror, det var alt for den her kanal. Altså selvfølgelig kommer der sikkert også noget andet end gaming jo. Det ville være lidt mærkeligt, hvis der kun var gaming. Eller ikke mærkeligt. Ja. Man kan jo også lave noget udenfor eller sådan noget challenge. Og der kommer også til at være 10 soft special challenge og alt muligt special challenge. Så ja, håber I glæder jer til at se kanalen. Ja. Så vi ses.